Hej, hej. Hej. Gratis penge. Ej, det kan jeg ikke. Det er rent nok. Kunne jeg friske med en lille 100-læs? Lille læs der. Gratis penge. Gratis penge. Kunne du tænke mig 100-læs? Nej, det var fedt af dig. Ja, men sådan er jeg bare en brandpæn mand, kan man sige. På den måde. Ja, lige måde. Glædelig mandag. Hvad er det der? Tag en hund. Ja, det er nogle penge jo. Hallo, er de overhovedet ægte? Ja, jeg har selv lavet dem. Ja, du har selv lavet dem, siger du. Ja. Jeg har lavet dem på nogle bankforretninger. Vent lige, jeg skal lige også spørge, om de er ægte. Du vil begynde at spørge kioskmanden. Jeg kommer lige tilbage. Du kommer lige tilbage, ja. Det er hyggeligt. Hvad er det, du sidder og... Jeg deler bare nogle penge ud. Hvorfor det? Jeg er svinskrig, ikke? Og så synes jeg vil se, hvordan folk har det nede i middelklassen. Lige kigge lidt på det. Meget velkommen til at tage en. Hvad skal du have en? Du skal ikke have nogen. Ja, der er jo ikke noget galt med dem. Man bliver brandskattet af lortet alligevel, så man kan lige så godt slippe af med det. Tag en hund. Det er da totalt underligt, det der. Jamen, de er meget velkommen. De bider ikke. Nej. Jamen, det kunne jeg da godt finde. Du kan godt finde på det. Du kan overveje det. Jeg kunne faktisk godt overveje det. Jeg er studerende for fanden. Altså, det er sgu da klart. Ja, hvorfor ikke? Studerende? Ja. Men kammersjukken der, han siger nej. Ja, jeg springer over. Det er jo ikke sådan noget med, at vi pludselig skal have samler eller noget. Det er jo Nej, bare, overhovedet ikke. Overhovedet ikke, men man skal jo oplyse det jo. Ja, I skal selvfølgelig, det er jo skattepligtig indkomst, kan man sige, ikke? Det skal, men det er vel en form for B-honorar. Så det er honorarydelse, ikke? Men altså, jeg skriver ikke under med noget. For mig, så kan de tage dem kvit og frit, helt sort, direkte ned i lommen. Ja. Hvor har du fået pengene fra? Altså... Jamen, jeg handler med forskellige ting og sager. Vi startede kl. 10 formiddag, ikke? Så tror jeg har delt omkring 10.000 ud nu. Er det rigtigt? Ja. Må man tage noget, eller? Selvfølgelig må man det. Okay, tak. Så vi snupper bare. Okay. Sådan der. Ja. Tak. Selvfølgelig. Hvad med dem, unge dame? Nu skal vi lige passe på. Ja, sådan der. At de ikke flyver. Pas på. Selvfølgelig. Jeg tør da også, så. Så tør du godt. andre også, der gør. Jamen, det er fordi, jeg er så rig. Du skal passe på, at de ikke flyver til Så, vej. nå, jeg passer lige på, jeg